Hvad så derude, og velkommen til episode 2 af Axels Farm her. I dag der skal vi have høstet, og det glæder jeg mig meget til. Jeg har allerede været lidt i gang, fordi ellers kommer det til at tage for lang tid. Så jeg skal bare hoppe ind og se. Og hvis I godt vil se mere der content, så gå lige ned og like og subscribe, og måske skrive i kommentarfeltet, hvad jeg skal lave i næste episode. Så ellers så bare have en god dag, og så følg med her. Grunden til, at det lægger lidt i starten, det ved jeg ikke helt. Og I må lige undskylde, fordi jeg ikke har uploadet de sidste gange her. Men lad os bare få sat en worker til det. Og så kan jeg lige vise tingene. Så har vi også fået, eller den viste jeg nok i sidste episode, som skal så i næste måned viden. Og vi skal også lige have jordfræs ud den her mark, så vi også kan få sået der. Så vi har en jordfræser og en vogn. Prøv lige, synes I ikke også, at det her farmerhus, eller den her gård, den er gammel? Er det bare mig? Vi har også høns, og efter høsten skal de også lige have noget mad. Ellers så skal vi op og købe noget, jeg ved det ikke lige helt. Prøv lige, de her AI workers, de kører virkelig dårligt, synes jeg. Så vi skal også have kalket marken, og der vokser ukrudt her. Det her, det er en AI worker, der har gjort det her. Nå, videre til det her. I næste episode, der tror jeg, vi kan blive færdige med at høste, og så kan vi nok måske få presset handballer. Men de er ret dyre, synes jeg. Vi vil se, hvor dyre de er. Måske er det ikke særlig dyrt. Men jeg ved bare ikke, om vi skal lege dem, fordi at 60.000, det er alligevel også meget. Vi skal i hvert fald have en ukrudtsfjerner, og måske skal vi lease en kalkemaskine eller sådan noget. Men jeg tror snart, at det er det sidste fra Axels Farm her i episode 2. Så skal vi i næste episode få begyndt at presse handballer. Men vi ses og have en god dag.